Så nu har jeg allerede lige skitseret lidt omkring, det fik vi så allerede gjort fint, så har vi derhen af. Så fik jeg skitseret lidt omkring noget af det, I skal bruge til hjemmeopgave. Og jeg vil sige, en del af det, I introducerer nu her, det er faktisk lige præcis det, I skal bruge til hjemmeopgaven. Og grunden til, at jeg gør det er, at jeg opdagede i går, at jeg havde lagt det ud lidt uhensigtsmæssigt, således at forstå, at det, som jeg havde planlagt i dag, nemlig at jeg skulle lave parasitdiagnostik, den løfter lige bare lidt. Den er lidt svær, for at sige den lige ud. Så jeg tænkte, at vi tager lidt skridt tilbage og bytter om på den her metastasediagnostik. Den er lidt mere, den bruger dit værktøj i nogenlunde kan i forvejen. Når det så er sagt, med den hjemmeopgave, I får for der, så får I brug for nogle af de værktøjer, der ligger her alligevel. Så jeg er nødt til lige at gennemgå nogle af dem nu her, men I kommer ikke til at bruge dem i dagens undervisning, I kommer til at bruge dem i hjemmeopgaven. Okay, vi er nået frem til, før at da jeg gennemgik det lidt, og så sagde, at det her det er lidt noget lort. Vi skal til at segmentere det her, så er noget lort, det ligger hen over hinanden. Det duer ikke. Det er så her, hvor at man kan ty til de her cirkler og sige, at det vi virkelig lider efter, det er cirkulære strukturer. Og der er en god mand, der hedder Brett Scholson, som er lidt af en guru inden for billedprocessering. Han har lavet mange af de øvelser, I egentlig får igennem hænder nu her, fordi han har bare plukket dem fra MATLABs hjemmeside og omfordret dem lidt, så de bliver nogenlunde spiselige for jer. Men det er ham, der egentlig står bag dem. Han er lidt af en guru på området. Han har blandt andet programmeret en fin lille app, der hedder Circle Finder i al sin enkelhed. Den gør ikke noget i poker, den gør nøjagtigt det samme, som nogle af jer har lavet den her hjemmegave med Threshold & GUI. Jamen det er sgu stort set det, han har lavet. Han har bare lavet det som en cirkel. Men den bruger alle mulige almindelige MATLAB-kommandoer, og den viser jer også, hvilke nogen den bruger efterfølgende, ligesom mange af de andre apps, I har. Så kan man bare eksportere det hele ud som kode, og så viser den jer. Det er den her kode, der skal til for at lave lige præcis det, jeg lavede i GUI-formen. Den er distribueret som en MATLAB-app. I kan også distribuere jeres programmer som MATLAB-app. Den her Threshold & GUI ville I bare kunne pakke ned som en app, og så kunne I sende den til alle mulige andre, og så kunne I dobbeltklikke på den, og så røg den op i jeres apps i MATLAB. Jeg har lagt den til dagens øvelse, og hvis I simpelthen downloader den der, så er der en .ml-app, en store, tror jeg den hedder. Og når I dobbeltklikker på den, så ryger den ind under My Apps ind i MATLAB, og så har I den her liggende. Se, Circle Finder. Den er bygget sådan her op, så I har en fin lille toolbar heroppe af, der kan I blandt andet åbne et billede eller en variabel i hukommelsen. I kan begynde at opmåle strukturer, det skal I bruge lige om noget hernede. Og der er nogle andre værktøjer deroppe af. Så hernede i bunden, der kan I så styre en masse parametre til at segmentere. Hvis der er venstre halvdel først, så kan I begynde at søge efter lyse eller mørke objekter. Det kunne jo være, at det var det ene eller det andet, I skulle finde. Så det styrer I der. Her er der styr bare, hvor sensitiv skal den være. Altså, hvornår skal den detektere en cirkel, hvornår skal den ikke detektere en cirkel. Det her det er to forskellige segmenteringsmetoder, og det er bare trial and error. Prøv den ene, prøv den anden, se om den virker bedst. I ser resultatet for jer, I ser, hvilke cirkler den finder. Så det er spørgsmål om simpelthen at tweak den her, indtil I finder de cirkler, I gerne vil finde. Her kommer en ny threshold, så det her er, hvor meget sensitiv den var, det her er, hvornår den finder en kant. Kantdetektion kommer vi ind på lidt senere, hvad det egentlig er for noget. Men igen, bare vid, at den er der, og vid, at I kan trække i den og se, hvad der sker, når I gør det. Altså, det er først mange, I får bare segmenteret nogle cirkler ud. Det er egentlig, det handler om. Den højre halvdel hernede af, den sætter lidt omkring, hvor store cirkler leder I efter. Det er derfor, I skal bruge det her målebånd oppe i toppen. Altså, er det nogen, der er 20 pixels, er det nogen, der er 100 pixels, eller hvor meget skal det være i diameter, før I finder den? Eller radius, undskyld. Så hvad er den minimum radius, og hvad er den maksimum radius? Hvordan skal I plotte den? Vil I have hvilken linjebredde? Vil I have rundt om cirklerne? Skal det være stiplet? Skal det være blå, cyan, lilla, whatever? Det er op til jer. I bestemmer her, hvordan den bare viser cirklerne. Herovre, hvis I bare trykker process now, så tager den alle de der settings, I har derinde og kører det én gang på billedet. I kan også vælge at slå det der flueben på, og så betyder det bare, at hver gang I så kører rundt på slideren eller et eller andet stil, så kører den øjeblikkeligt. Det kommer ind på, hvor store billeder I har. Nogle gange, hvis I har et sindssygt fucking stort billede, og jeg vil sige, de der ormebilleder fra sidste års eksamen, de er tunge. Så hvis I slog den der til og begyndte at køre rundt på sliderne, så kunne I godt sådan en kop kaffe og vente på, at den blev færdig med det. Så det er lidt afhængigt af, hvad det er, I har at gøre med. Hvis det bare er de her fine billeder til hjemmeopgaven, så kan I sagtens slå den der til og begynde at køre rundt på sliderne og se, hvad fanden den gør live, fordi det tager ikke så lang tid lige at finde, efter synet med.
eller de røde bløde damer på billederne. Trykker I på den der nede, Export Save Result, så får I den kode ud, der skulle til for at gøre alt, hvad I har programmeret, jeg skulle til. Og det giver sådan noget som det her. Og den kan I godt se en lille bitte smule kringlet ud, og det er jo selvsagt derfor, at der er lavet den her hjælpe-app, for at sige, det der, det er godt nok lidt tungt. Men lad os lige gennemgå det lidt efter lidt. Der står sådan en underlig signal herinde af, og det har jeg ikke været inde på. Det der, det er en, det man kalder en anonym funktion. Så det der, det betyder egentlig bare at lave en funktion med inputtet x. Den funktion skal hedde infineCircles. Nej, den kalder infineCircles, undskyld. Funktionen hedder detectCircles. Så I laver en anonym funktion, der hedder detectCircles, der skal have et input, der hedder x. Og den kalder sig en MATLAB-kommando, og det er den kommando, der egentlig ligger bag det hele, der hedder infineCircles. Den bruger den her x-variable, så det er bare billedet, der sådan skal gå ind der. Og så kommer der en masse parametre på. I kan se nogle af de ting, der er nemt sat herinde af sensitivity, det var den ene slider, I kunne styre på. Add threshold, det var den anden slide, jeg kunne styre på. Method, der var to metoder, man kunne kalde den her, der var object polarity, skulle lede efter lyse eller mørke objekter osv. Så alle de der ting, det er sådan set nogen, der bare stammer fra GUI'en, den er plottet ind på den måde, de skal plottes ind i kommandoen. Alt det her, det skal ikke tænke så meget over, det I bare skal se hernede af, det er i virkeligheden, så betyder det her, at I får en ny funktion ud, der hedder detect service, og så kaldes med billede. Og det I får ud af den, det er så centeret og rart i, og en eller anden metric. Metric bruger vi ikke det så meget, men det er mere, hvad er centrum for alle jeres cirkler, og hvad er radius for alle jeres cirkler. Så for eneste gang den finder en cirkel, så får I et center og en radius. Og det kan I så plotte. I kan gøre det manuelt. Vi har lavet en øvelse tidligere, hvor vi skulle plotte cirkler. Men I kunne også bare bruge den der, der hedder vis circles. Det står en visualize circles, men den er dejlig på dansk. Vis circles, den siger sig selv. Så vis circles, den skal simpelthen bruge. Sender sig rart i, og så gør der alle de cirkler, der er i de objekter der, fuldt automatisk. I kan sætte en farve, hvis jeg har lyst til det, opladet, så I vil det. Ja, så det var en ny funktion, og det der, som sagt, det var så selve funktionsskalet, der kom dernede af. Så hele den her linje, det er bare en funktion, der bliver skabt, der hedder detect service med et input-argument, og det skal bare kaldes hernede af, og så får I tre ting ud fra det. Den gode Brad Scholzen, han har lavet et andet fint lille værktøj, der hedder Showmaskers Overlay. Det her, det er altså ikke en app. Det her, det er en funktion, ligesom alle de andre funktioner. Det her, det er en hjælpefunktion. Det, der er skide godt på den, og som I hint kan bruge i jeres hjemmeopgave, og derfor I får den nu, det er, at den kan vise en maske som et overlay, som der ganske rigtig står der. Hvad er en maske? En maske, det var den her sort-hvide. Hvid der, hvor der var noget, I gerne vil have. Nul, der hvor den ikke var. Når vi laver sådan et overlay, så betyder det egentlig bare, at vi lægger den information hen over et reelt billede. Så det vil sige, at nu vil jeg egentlig gerne se, hvad der er segmenteret, men jeg vil gerne lave det overlejret, et eller andet farvebillede, for eksempel sige, hey, hvilke nogle hvide blodlegemer fik jeg segmenteret? Vis dem med blå på det oprindelige billede. Og så kan vi lige hurtigt se, ah, det passer. Den har nogle inputs. Den første her, 0,5, det betyder bare, at den er 50% transparent, så jeg kan se ned igennem det oprindelige og sige, hvad lå der gået bag min maske. BV, det er en eller anden maske. Altså et sort-hvidt billede. Det kan jo være som helst. I kan kalde den, hvad fanden I har lyst til. I må også kalde den mask. Det er lige lavet, det er bare en variabel. B, det betyder hvilken farve. Vil jeg gerne lægge det her henover. Den her tomme klamme, det betyder bare, at den skal plottes i den aktuelle figur. I vil også kunne give den et handle til en figur, hvis I vil bare en specifik figur, I gerne vil spille det på. False, det betyder, at hvis der er en eksisterende maske på jeres plot i forvejen, altså at I har købt den her kommando tidligere, så skal man ikke slette den, der var der før. Så det svarer lidt til hold on off. I kan slå til, eller true eller false, derop til jer. Og der vil I så kunne for eksempel tage de her cons, som før. I har en tilhørende maske, hvor I har segmenteret den her ud. Og så kan I simpelthen køre den her kommando, og så kan I se, så kan I overlay den her information hen over den her, og sige, I har fundet den alle sammen. Eller hvis I nu havde misset en, så ville det være meget tydeligt herinde og sagt, der var lige den der, den glemte, vi skulle have fået ud. Den missede I. Godt, lad os se på det.